Tak for din mail. Du skriver, at du har en kat på 11 år, som har haft lopper, men som har fået behandling og så alligevel stadigvæk klør sig. Og du har ovenikøbet sendt et billede med, som jeg har lagt på hjemmesiden. Hvis du ser den her video på YouTube eller Facebook, så skal jeg nok sørge for, at der er et link i nærheden af videoen her, så du kan klikke over og se billedet. Det, der ofte sker, når en loppekur tilsyneladende ikke virker, det er faktisk, at der springer nye lopper på. Og det betyder altså, at loppekuren kan virke ganske udmærket, men de lopper, man så alligevel finder i pelsen, er nogle nye, der er sprunget på. Lopper har en livscyklus, hvor de springer af og lægger æg i miljøet, altså i tæpper og i gulvet, og hvor de nu ellers skal komme afsted med det. Og efter en periode, så bliver de æg klækket ud til først larver, siden voksne lopper, som så kan springe på igen. Og det vil sige, at når man behandler mod lopper, så skal du faktisk behandle i 4 til 6 måneder, for så lang tid kan der gå, inden de sidste æg er udklækket. Når man kigger på billedet, hvor din kat har slikket sig, så er den rød i huden. Og det kan godt være en overreaktion fra kattens side, altså en allergisk reaktion på loppespyttet, altså loppeallergi. Og den slags skal dæmpes med kløstillende medicin og eventuelt antibiotika, alt efter hvor dyb infektion der er i huden. Den slags skal du snakke med din dyrlæge om. Jeg håber, det her svarede på dit spørgsmål, ellers er du velkommen til at stille flere i kommentarfelterne under videoen.